hedder Ditte og er tilflytter her til Nyborg og til Jagtenborg oppe fra Aalborg af. Jeg er flyttet hertil sammen med min mand Nikolaj og vores 2 tvillingepiger Ida og Lærke. Vi har valgt at komme til Nyborg, fordi at Nyborg ligger meget centralt i Danmark, plus at det er en by helt ud til vandet og masser af skov, masser af natur, som er rigtig, rigtig vigtigt for os. Og så ligger Jagtenborg rigtig, rigtig tæt på byen, så vi vil nemt kunne komme derind, både på gåben og cykel. Vi har valgt at bygge nyt her i Jagtenborg. Nyt fordi, at så bestemmer vi helt selv, hvordan det skal være, og så tænker vi, det er super nemt. Og så har vi valgt en grund hernede i Jagtenborg, som ligger lige ud til marker og til naturen, som vi sætter rigtig, rigtig stor pris på. Så vi har følelsen af, at selvom vi bor i et parcelhuskvarter, så får vi rigtig dejlig luft under vingerne. Og så er der rigtig fede grunde hernede i Jagtenborg, som ikke er helt typiske parcelhus, hvilket vi godt kan lide. Så hvis du har lyst til at komme og være min nye nabo, så er der en grund lige ved siden af os, og ellers rigtig mange andre ledige grunde har stadigvæk. Så det kunne være hyggeligt.